Du lytter til Gæstehjørnet. Mit navn er Stig Ultima, og gæst er Jotlebiv. Velkommen til. Jo, tak skal du have. Hvor stammer navnet Jotlebiv fra? Jamen, det stammer jo sandelig lang tid tilbage. Det stammer, jeg kan ikke huske årstallet, men dengang jeg startede op ved nattemusik op i Pandrup. Og så siger ham, der havde det der, du skal have et navn. Og så siger han, så du skal have. Og så skulle jeg Jotle, jo ikke også. Og så siger han, så skal du have Jotlebiv. Og derfra kommer jeg faktisk. Og så er det bare hængt ved siden. Ja, det er. Hvordan var du som barn? Hvordan jeg var som barn? Jamen, det ved jeg da ikke. Jeg var da glad barn, det tror jeg da. For vi leger der, og ligesom alle andre og børn gør jo. Jeg var født i noget, der hedder Sebersund, nede ved fjorden, hvor vi bader og fisker, og da jeg blev ældre og sådan noget. Jeg kørte på skøjter, når der var is på, og glive ål og sådan noget. Det er ikke sikkert, at du ved, hvad det er at glive ål. Det er, når man går ud med sådan en stor nathul, der står ind og holder, så kommer en eller to med sådan, de kalder vi krøjer. Så er nogen, der ligner dem der ligger asfalt, de der går og lægger asfalt, så de der. Så kommer man stamper ned i bunden der, så jager ålen ind i det nat der. I gliven, som vi siger. Og det gjorde mig sådan. Og der var jeg ikke med børnehave og sådan noget, så vi. Og det mener jeg da ikke, at jeg tager skade af, ikke var det i børnehave. Men jeg synes, at jeg har haft det godt som barn. Det kan godt være, at jeg har været lidt forkælet, det ved jeg ikke. For nu er jeg jo 9 år imellem min storesøster og så mig. Du var også lidt fræk i skolen, ved jeg. Nej, det tror jeg ikke, hvor det fra. Det tror jeg da ikke, at jeg var. Altså, det synes jeg, jo, det kan godt være, jeg ikke er en af de dygtigste, det er jo lidt godt i noget. Er der ikke noget med, at du engang fik en lussing af en lærer? Jo, og den havde jeg nu nok også fortjent, tænker jeg. Og det var sådan set den bedste lærer, vi har haft, som synes jeg, at jeg har haft, lærer Tillegren. Og han var jo, dengang han kom op som lærer op i, det var i Vækkerskole, der vi var da så stolte for, han havde jo været på det danske håndboldslandshold. Og så var en gang, vi havde, jeg kan ikke huske, hvad vi havde, om det var noget geografi eller sådan noget. Ja, jeg kunne jo nok ikke sidde stille, selvfølgelig. Så blev jeg sat udenfor, det var om sommeren, og døren stod åben ind til klasseværelse. Så sagde jeg jo, lavede jeg masser nok derude ind til de andre knægte derinde, og sådan noget, og de grinte og sådan noget, ikke? Så kom han lige ud og lukkede døren, og så fik jeg altså sådan en på skrin. Det var ikke sådan en bit af das, det var sådan en, der kunne mærkes. Så det var ikke hårdt. Hvor du har fået det fra. Men det var måske sidste gang, du sad uden for døren og fik lusinger. Ja, det var faktisk. Det hjælper gerne. Og det er derfor, jeg mener, det er ikke altid, at der er mange, der siger, at man skal ikke gå og slå børn. Det skal man da selvfølgelig heller ikke. Men altså, hvis de lige får en, så nu er jeg fandme alvor. Det her, nu gør I det mere. Jeg gør jo ikke mere der. Det var ikke sådan, at du sad og drømte over på skolebænken? Og drømt? Nej, ikke jeg lige kan mindes dig. Nej, jeg synes ikke, jeg sådan har drømt om nogen ting. Men altså, det bedste, jeg vidste jo da, det var da sang i skolen. Der var jeg da egentlig stolt. Jeg var ikke sådan god til at regne og skrive og alt sådan noget. Men når der var eksamen, så skolekommissionen, de kom jo ind og alt det der, ikke? Og så fik jeg altid lov at komme op og synge. Så det var da, i det sang jeg altid den her, hvad hedder han? Bjerget ligger langt ude i skoven. Der er masser af vers. Og så, det var de glade. Så kunne jeg jo også noget. Og det er det, jeg mener. Alle mennesker kan noget. Man skal ikke bare gå og tro, at det går helt i grus, det hele. Fordi man kan ingen. Det er, alle mennesker kan en eller anden ting. Hvad ønskede du at blive, da du var barn? Ønskede du at blive sanger, eller ønskede du at blive bæremester, som din far var? Nej, jamen det ved jeg egentlig ikke, hvad jeg ønskede. Men også dengang jeg gik i skole, der var jeg deroppe ved bagerne og gik med rundstykker og om søndagen og hjælp med at bage ind i bageri og bruge brød og ja, rullader her da. Laver mange af, har lagt ruller ud og bagt og rullet sammen med hindbærsylte, tøj og smør, romans udenpå og alt sådan noget der. Så det kunne jeg jo, jeg ville egentlig måske have været bager, men det blev jeg så ikke. Da ville jeg have været gartner, for det jeg var ude på landet i et stykke tid. Det gad jeg altså ikke, det der med at hakke rover. Det gider jeg ikke. Det vil jeg godt indrømme. Det er for træls, som man siger her i Himmeland. Så blev jeg enig om, enten ville jeg være gartner, for min storesøster er uddannet plantskolegartner.
Der kunne jeg godt have kommet i lære. Så min mor, hun var nede på Sebersund Krog, som og serverer sådan ind imellem, når de manglede en. Så kom tarmmesteren ned fra slagteri i Nibe, og nogle andre nogen, og de var jeg lige nede at få en formiddagspils, når der om lørdagen, når de er færdige med at arbejde. Der arbejder man jo også om lørdagen. Altså, så lang tid man har arbejdet, så går man ikke ud og laver nogle skistreger. Hvor om der er ligesom, man har for meget frihed, man ved ikke, hvad man skal bruge den til, så laver man skistreger. Men så fik hun så at vide, at jeg kunne godt komme i lære dernede. Så blev jeg tarmrens. Og jeg havde ikke en pind om, hvad det var. Men altså, det er jeg. Jeg tarmrenser af Guds nåde nu i dag. Men der blev jeg så, for at gå lidt hurtigt frem, så blev jeg så fyrer nede på slagteri i Hobro. Og så var jeg så heldig. Der er mange andre, der bliver fyrer rundt omkring på virksomheder og sådan noget. Og det er ikke sjovt. Men der var jeg så heldig, at lokalradio rundt omkring i hele Danmark, de begyndte at spille, hvad skal man sige, det er lokalmusik, altså kan man sige Radio Fjord her omkring, ikke? Og det bredte sig så som ringe i Joanna. Altså, nu i dag, nu bliver jeg spillet på Danmarks Radio, det er fantastisk, ikke? Så der er jeg sådan set været heldig, end som så mange andre, mere heldig. Jamen, det var vel sådan, at du faktisk interesserede dig for musik allerede som barn, vel? Jo, det var, altså, jeg altid kunne lide at synge. Jeg har jo været i kirkekor og også i skolen, for eksempel, og når skolen laver, hvad skal man sige, vi kalder jo til tante, ikke også, men altså revy og sådan noget, ikke også, så var jeg også altid med der, og det kan jeg godt lide. Men mens du arbejdede som tarmrenser, sang du så også? Ja, det gjorde jeg da. Altså, der er jeg jo færdig med at være soldat, det var i 66. Så fik jeg et job op i Sæby, og var blevet gift med Inge-Lise. Og vi fik en lille lejlighed efter en soldaterkammerat, som skulle flytte nedenunder i en større lejlighed. Så fik vi deres, og i Frederikshavn. Og der arbejdede jeg så i Sæby, som sagt. Og så kom jeg til at spille sammen med jeg passede også en sjeltank deroppe, sådan noget, for at få lidt penge og tjene flere penge, ikke? Og så ham, der havde sjeltanken, han kunne spille harmonika, og så var en anden en, der kunne også spille noget trommeværk og noget. Vi øvede lidt, men det blev nu aldrig til noget. Så pludselig, så var ham der slog de andre trommer, han kendte nogen deroppe i Vandsyssel, op omkring Brønderslev og deroppe omkring. En, der spilte orgel, ikke også, og en anden slog trommer. Så begyndte vi at øve op på noget, der hed Kirkhold Krog. På sådan, at jeg kan huske, jeg havde sådan en lille Taisco-forstærker, og Taisco-gitar, og mikrofon Taisco, og Carsten der, som spilte på Aarhus, han havde sådan et bitte keyboard der, og det var Taisco, og Torgild, han spilte på Taisco-drummer, så det var det billigste, jeg kunne få sig sådan, og det er nok lidt skrækkeligt, men det gik da fint, og vi øver og gjorde ved, og så op, det var på det her Kirkhold Krog, og jeg tænkte, der kom jo mange og hørte på, så jeg tænkte, så kunne vi lige så godt holde bal, ikke? Så fik vi lov til, og så spilte vi jo bare, og så de skulle ikke give noget for at komme ind, og så verden, så solgte han jo øl til dem, så til sidst, så var bal der. Og vi fik tjent lidt penge, og fik de her instrumenter skiftet ud til noget, der var bedre. Altså, man kan købe sig fattige instrumenter, også i instrumenter. Så det er ligesom at købe biler. Når man skal have med det gamle, så får man ikke noget for, når man skal have noget nyt. Men det blev jo så bedre og bedre, og sådan noget. Vi spilte, det hed Carstens Trio, og så vi spillede i nogle år der, nogle par år eller sådan noget, så fik vi også en sangerinde med, Kirsten Tronbakken, op fra Jerup, hvor hun er. Og vi havde to sæsoner op på, hvor vi spillede op på grenen op i Skagen, der var restauration deroppe hele uge på grenen. Altså, og vi spillede rundt omkring, så det gik fint. Hvad fik dig til at begynde at interessere dig for musik? Var nogle specielle kunstnere, der inspirerede dig? Ja, det var jeg sådan set, fordi at jeg havde fundet en harmonika af min far. Han kunne spille harmonika. Og så fik jeg også en harmonika. Men jeg kunne sgu ikke finde ud af rigtigt. Jeg kunne godt sådan set spille lidt, men jeg kunne ikke få basseren med. Fingeren, de ville følge sig, så det var jo skrækkeligt noget. Men jeg spilte jo lidt der. Men så kom Elvis jo frem på banen og sådan noget. Og han spilte jo på sådan en sort guitar, kunne jeg huske. Jeg har set, det var nok en plade eller sådan noget, vi set, hvor han stod med sådan en. Så skulle jeg, så ville jeg have spillet guitar. Jamen, det måtte jeg også godt. Det var noget, og så tog vi ud til Anker Møller ude i Aalborg.
og bytte den her harmonika væk med en guitar, en Framus, kan jeg huske. Og den har jeg så bytt væk, det var det værste, jeg kunne have gjort, den skulle jeg jo igennem, men altså, sådan er det jo. Og så gik jeg til spil ved en der boer oppe i Vækker, en der hed Arne Dahl, de havde orkester, der hed Dahl Hini, de var tre brødre, og så havde de en mere med, så de var fire. Og han lærte mig at spille lidt guitar, og så flyttede han fra byen, så Anker Møller, de havde noget skole, de kørte og undervisning op i Farsø, hvor jeg så kom, og de tog mig op og kørte fra Vækker, og så lærte jeg så de her tre akkorder, som jeg kan i dag. Og det er jo gået udmærket. Jamen, det går fint, altså. Det, hvis man lægger med det meget i countrymusik, altså hvis man kan de tre, også Tirol og vals og alt sådan noget der, så kan jeg så alt det, så gør, altså. Men altså, så er jeg så været så heldig at få lov at synge og spille lidt sammen med nogen, som rigtig kunne. Så derfor, så er jeg da blevet lidt bedre, Jonna. Ej, jeg har også lært en akkord mere, selvfølgelig har jeg det. Man lurer dig med samtidig af, hvordan de gør. Men så blev du jo kendt for jodle, og det var ikke lige frem noget, som Elvis han var kendt for at kunne. Nej, det var sådan set ikke. Det var fordi, jamen det var noget, mens vi boede i Frederikshavn og spilte med det der Carstens Trio, og jeg fandt ud af, at jeg kunne jodle. Så jeg jodlede bare over sådan de tre akkorder, jodlede og sådan, ikke også. Men så kom jeg til Østrig, altså det gjorde jeg, da jeg så kom op til Mogens og Nat og Musik. Der har vi været i Tirol flere gange og blevet bit af det, og været til de der Tiroler-apner, Tiroler-feste, som de nu har dernede, ikke? Og der er jo altså stemning uden lige, det kører bare, som vi siger, ikke? Og så tænkte jeg, det må vi også kære her på dans, det må vi kære. Så gik jeg så i gang med det. Var det ikke sådan, at du havde lyttet specielt meget til et eller andet specielt Tiroler-musik, hvor du sagde, jamen det her, det skal jeg altså kunne, eller var det bare sådan her rent tilfældigt? Jamen altså, nu har jeg jo opdaget, at jeg kunne jodle, ikke også? Og så man hører den musik, og stemningen, så selvfølgelig tog jeg købt videre nogle plader og båndværk med hjem og hørte på det, og jeg prøver at lave danstekster til, og jodler de rigtige steder og sådan noget, ikke også ligesom de gør, og lurer dem af, hvordan de gjorde. Jeg kan ikke huske, det var i 1900, om det var 81 eller sådan noget, der blev jeg europamester i jodling, nede i Rydersheim, i Drosselgasse. Og der hænger diplomer, det hænger lige der, det lange aflang der. Det var bedste i jodler. Du må være den eneste dansker, der nogensinde har været det her. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Vi var 14 dengang. Og så har jeg så ikke taget dig med siden til, fordi at, så er jeg jo stadig, ikke? Der blev jeg ikke slået, når man ikke er med. Det tror jeg også er meget fornuftigt, at man holder sig på toppen, og så ikke begynder at udfordre de andre. Men du har jo trods alt måske blevet bedre end da siden da, vil jeg tro. Ja, det er jo da sket lidt, altså sådan. Altså, man udvikler sig jo mere i og teknikken og sådan noget, ikke? Hvilken kunstner foretrækker du selv at høre i det daglige? Det ved jeg, sådan. Jeg kan godt lide Jim Rivers, for eksempel. Og det laver jeg også masser, når jeg laver country, for eksempel. Der er altid en eller to med af hans. Men Elvis selvfølgelig, og jeg kan også lide Jerry Lee Lewis og traditionelt jazz. Så det er sådan en blandet landhandel. Jeg kan også lide Gustav Winkler og Bjørn Tidemand og Birte Kær og dem alle sammen, hvad de nu hedder. Ikke bare for det, hvad de er, men sgu den måde, de synger på, for det kan de godt. Men hvad de mener om mig, det skal jeg så lave usagt. Jamen, jeg sad sådan set også og lyttede lidt efter for at høre, om du nævnte nogle danskere, nemlig, fordi nu er du jo kendt først og fremmest for at lave dansk musik. Men det er jo sjovt at høre, at du faktisk er meget inspireret af de amerikanske country-sanger. Ja, det, men selvfølgelig de danske. Jeg mener, her i Danmark, der skal vi lave dansk musik. Jeg ved godt, der er mange, der laver udenlandsk musik og sådan noget. Det er også helt i orden. Men altså, i hvert fald det publikum, jeg har, jeg tror ikke, de kan så pisse med engelsk, hvis jeg skal sige på den måde. Og jeg synes, dansk, det er da et smukt sprog, selvom det er måske svært for mange at snakke dansk, altså udenlandsk og sådan noget, ikke også, men det kan det lade sig gøre. Altså, hvis jeg kan sælge, siden jeg startede, efter hvad jeg har fået oplyst over 2,5 millioner plader og kassettebånd, så er der nogen, der har synes om noget af i hvert fald. Jamen er det ikke sådan, så mange unge mennesker, de føler, at dansk det er for dårligt sprog at synge på, og derfor foretrækker de at synge på engelsk?
Jo, det er nok mere ind og synge på engelsk og sådan noget, men de unge mennesker, de kan jo også bedre engelsk end vi ældre, hvis man skal sige på den måde, ikke også, og forstå mere, hvad det er, og kende de der forskellige udenlandske grupper og sådan noget, og skal måske efterligne dem og sådan noget, ikke? Men jeg synes, når vi er i Danmark, så skal vi synge dansk. Ja, det ved jeg. Du har også en diskussion med din søn en gang imellem om det. Ja, det har jeg. For jeg vil også, jeg laver en produktion med 60'er musik på, hvor der også er godt, der er 4, hvor han synger på dansk, men det vil han ikke rigtigt. Så nu har han så lavet også en produktion af rigtig countrymusik. Og hvis jeg skal være ærlig, det skal man jo være, ikke også? Det lyder rigtig godt, altså. Det gør, det må jeg indrømme. Han kan godt. Så du mener, hvis han lige gav den på dansk også, så var der endnu større publikum vinter? Det tror jeg egentlig, det var. Altså, hvis han blandede det lidt, men det er jo alt her. Folkets unger, de vil høre. For at vende lidt tilbage til den gang, hvor du var tarmrenser, savner du den nogensinde? Ja, det gør jeg faktisk. Ej, ikke måske lige det der med at... Jeg var jo arbejdsleder, det har jeg jo været i 17 år. Så det var jeg lidt hårdt lige at få sparket, men selve miljøet på slagterier og sådan noget, det var jo... Det er et helt specielt miljø og sådan noget, ikke? Så det savner jeg sådan lidt ind imellem, men altså... Det, som jeg så gør nu, der møder jeg også mange dejlige mennesker ude omkring i hele Danmark, ikke? Også i udlandet. Jeg har været så heldig at få lov at komme til udlandet også, jo. Men jo, jeg savner lidt, det gør jeg, men jeg tror ikke, jeg kunne holde til. Det tror jeg heller ikke, jeg kunne. Jamen, det er vel også dejligt at være sanger. Det er jo endnu færre, der opnår, end at blive tarmrenser. Ja, der er sgu ikke så mange, der er tarmrensere nu. Altså, de har da fået flere i lære, end de havde førhen, men... Det er du nok ret i, at der er flere tarmrensere, end der er sanger. Men jeg vil heller ikke sige, at de absolut er sanger, altså... Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Det er jeg ikke ulærer i. Det var min hobby. Og så er jeg så heldig at kunne leve af. Jamen, jeg er jo selv interesseret i Elvis, og han blev heller ikke uddannet sanger. Der var faktisk mange, der sagde, at han skulle gå tilbage til at køre lastvogn. Og jeg må da sige, det er skønt, at Elvis ikke gik tilbage og begyndte at køre lastvogn. Ja, det synes jeg sandelig også, der faldt. Så har vi jo stået uden ham jo. Så har vi jo ikke haft noget at se op til der. Men så har jeg stadigvæk... Jim Lewis, jo. Jamen, for at vende tilbage til dig, så kan man jo sige, at man skal heller ikke være så beskeden, som man siger, at man måske ikke er sanger, fordi det er jo helt sikkert på, at der er utrolig mange danskere, der vil skrive under på, at du er sanger, og du er faktisk en af de mest populære sanger herhjemme overhovedet, ikke? Nej, jeg ved ikke, men jeg har da noget at lave og sådan noget, så det er da nok også for det, at der er nogen, der synes om at høre på, selvfølgelig, ikke også? Altså det der, altså når jeg er ude at lave, jeg vil også gerne selv have sjov og sådan noget, ikke også? Og se, om ikke vi kan få en rigtig god stemning. Det kommer jeg igen dernede fra Tirol af for at have en god stemning, sådan folk, de får en oplevelse i stedet for. Men det folk, der går ind til en eller anden ting, de kommer jo også for at forvente at få en, uanset om de går ind og vil høre opera eller hvad det vil. De har jo også en oplevelse med hjem derfra. Så det er da godt, der er så mange forskellige slags musik, de skulle høre på mig alle sammen. Var det et stort løbearbejde, der du skulle slå igennem som sanger? I dag er der jo mange, der forsøger også at slå igennem som sanger, og måske endda gå rundt derude og er desperat om, og... altså fordi de simpelthen ikke kan slå igennem. Var det også utroligt svært for dig? Nej, det var faktisk ikke svært. For vi spillede også det der til Værner, da jeg kom hjem fra, jeg var over i Kødbyen i København, da jeg så kom tilbage her til og kom til, og så lavede det der i til Værner, og jamen, vi spilte jo hele tiden og sådan noget, det var jo for det folk, de kunne lide, eller så for det jo billigt nok, men som jeg sagde før dengang, lokalradioen de startede, det er jo faktisk deres skyld, jo, så det kan jeg sådan set kun takke dem på. For Danmarks Radio, de ville jo ikke spille mit musik, det var ikke godt nok. Der var indspillet 3 uger, og den er indspillet i 81, ja, i Heidelberg. Det er uden for Heidelberg, lige ved Roland Steinl. Der bor han der, en god kammerat. Han bor så i München nu. Og han laver også den slags musik og sådan noget. Så sendte vi bare bud til ham, om det var om han ville. Ja, ja. Så lavede jeg hans musikere og sådan noget. Og så sang jeg bare på dansk. De spiller jo bare, jo, som de nu gør. Ja, det var rigtig godt. Så ja, det ved jeg ikke, hvad mere jeg skal sige til det.
Ja, fordi nu du tager et eksempel med tre hvide duer, så var der jo noget med, at det tog faktisk flere år, før den slog igennem, ikke? Og det var netop, som du siger, lokalradioernes skyld. Men i de to år havde du da forsøgt at få Danmarks Radio til at spille den? Ja, selvfølgelig har vi det. Det gjorde Mogens der også, og sådan noget. Altså, de fik der altid, når vi laver noget, så fik de også over i deres diskotek, ikke også? Men de tog jo ikke sådan noget, altså. De havde en undskyld med, at kvaliteten ikke var god nok, altså. Når først man indspiller med professionel musikere og sådan noget, ikke også? Så kan de i hvert fald ikke klare over. Så må jeg jo være mig, der ikke var professionel nok, jo. Altså. Men da så lokalradioerne kom til at begynde at spille den, der blev det jo en landeplag. Mm. Hvad sagde Danmarks Radio så? Jamen, så var jeg ligesom, så blev jeg bedre, og så blev jeg også spillet i Giro 413 og sådan noget. Men der blev jeg også samlet ind, der er folk, der ønsker. Altså, hvis du lægger mærke til, at mange af os, Lisa Per og Rikard og ja, sågar næsten Bjørn og Kjeld og Hilde, og hvad de nu hedder alle sammen og mig. Det er sjældent, de der, hvad hedder sådan nogle studier og værter derovre i radioen, at de spiller sådan noget. Altså, de spiller alt muligt andet halløjmusik og sådan noget. De spiller ikke. Jeg synes, det skulle laves på, ligesom de gør over i Sverige. 60% af det skal være dansk musik. Men sådan er jeg så meget, ja. Selvom jeg er også med til, at jeg betaler jo også licens og sådan noget. Jeg er også med til at betale deres løn, jo. Er det fordi, det er for unge studieværter, der skal gøre det her nye hip-hip-rock, og jeg skal komme efter dig, alt det der? Jamen, det gør da ikke noget, at det er unge studieværter, men altså, de skal ligesom sådan, selvfølgelig skal det også, det skal sgu da også være noget for de unge, selvfølgelig skal det det, men så kan de tage den time med det, og så må de også ligesom tage lidt, der er også ældre mennesker, der sidder og hører radio, jo. Er det sådan, at Danmarks Radio stadigvæk gør alt for lidt for danstopmusikken? Nej, det er jo ikke, nu har de da fået danstoppen tilbage, kan man sige, ikke, så de gør da lidt. Men jeg synes da ikke sådan, at de er sig selv går ned og siger, når de skal lave et program, nu skal vi også lige tænke over det, vi skal også lige have noget dansk. Når så endelig der er noget dansk, jamen, så er jeg Thomas Helme i, ham og jeg, der er noget imod, eller uanset, men de må sgu da også godt tænke lidt på i andre. Hvad burde de gøre? Burde de lave nogle specielle programflader om aftenen, for eksempel, hvor de spillede dansktop, eller var det noget, de skulle blande ind imellem musikken i deres almindelige programmer? Jamen, hvorfor ikke blande ind imellem? Altså, jeg ved, der for eksempel, selvom der er mange, der rynker næser, det jeg laver, når jeg så kommer ud på en tivoliplads eller noget, så kommer så nogle hiphopper i store bukser og kasket i nakken, og hvad det hedder, og tøj, der er alt for store og sådan noget. Ikke, men det kan de lide. Jamen, fanden, hvis det kan lade sig gøre at danse hiphop til tre hvide duer nede foran, så kan der ikke gå helt skidt. Det er fantastisk, og de er friske, de unge mennesker der, det er de sgu. Selvom de vil ikke være ved, de kan godt lide lidt. I starten blev der altså set lidt ned på din musik, og det mener jeg bestemt ikke, man gør i dag. Bliver du ked af det, hvis du får dårlige anmeldelser? Nej, det bliver jeg da ikke ked af, for man kan jo ikke lave musik til alle mulige mennesker, vel? Sådan er jo. Altså dem, der, som jeg sagde før, dem, der ikke kan lide mit musik, de har forhåbentlig noget andet, de kan lide og kan glæde sig over. Altså, bare de bliver glade over at høre og noget. Så det er godt nok. Nu har jeg talt med danske kunstnere, der går utrolig meget op i, om anmeldelserne har været gode. Hvad går du mest op i? Går du mest op i at få nogle anmeldelser, eller går du mest op i at sælge en hulens masse CD'er? Jamen, jeg vil helst sælge en hulens masse CD'er, hvis du spørger på den måde der. Ej, jeg går ikke op i de anmeldelser der. Altså, hvis jeg kan komme over og synge en bitte sang for nogen gang imellem, så er jeg glad. Jeg tager også en del ud på, både på plejehjem og psykiatrisk afdeling. Altså, hvis man kan gøre nogle mennesker glade, så er jeg egentlig også selv glad. Så deres anmeldelser, dem kan de bruge ude på toilettet, hvis de gider. Når du nu skal vælge materiale til et nyt album, hvad lægger du så vægt på? At det er en god melodi, jeg selv synes om. Altså, hvis det får jeg tit noget ind, og der er også nogen, der skriver noget til mig, og sådan noget, og hvis de har lavet en melodi, som jeg synes, at den måske er i ørefaldene, men også, jeg laver jo mange, kan man sige, jeg laver dansk tekster til udenlandsmusik, country og Tirol og alt muligt, ikke også? Hvis jeg selv kan høre, at det er en god melodi, den der, så laver jeg den. At jeg så også er heldig, der andre, der kan lide, det er så fordelen. Det er jo ikke sikkert, det kan man jo ikke. Det kan man ikke sige, altså. Man ved jo aldrig, om der er hit, eller det ved man ikke.
Det tror jeg, når jeg laver en ny produktion, så tror jeg, det er hit hele skidtet. Ja. Det er jo nu engang publikum, der bestemmer, hvad det er det. Er det sådan så ganske almindelige mennesker? Lad os nu for eksempel sige, at det er Jens Hansen over i Brøndby, for eksempel, der sidder og skriver en sang og siger, at det her, det er lige noget, Jotleby kan bruge. Sender han det så bare over til dig, og så kigger du på det? Ja, det gør han faktisk. Og når de sender til mig, så er det fordi, at de har hørt, hvad det er for noget, jeg laver. Og så er jeg jo egentlig i den stil, som de har lavet, det musik. For eksempel, der er også nogen, der sender en tekst. Og så kan det være, så Morten Simonsen, det er ham, dem jeg spiller med, Little Big Band, der bor lige ude i Mellerup uden for Randers. Så prøver han, og så bakser vi med at lave en bedre melodi, og sådan noget, der måske kan passe sig. For eksempel den der Julius og Anders, det er en, vi selv har lavet også, og også teksten og musik, og vi har lavet en nu her på den country, som er indspillet her i Nashville, dengang jeg var over i januar, der var jeg over, og det er jeg egentlig også stolt af, men det skal ikke noget, man skal prale med, mere stolt over, for jeg fik lov at synge sted, hvor Elvis ikke fik lov at synge, i Grand Ole Opry, og da vi så var derovre, så benyttede vi så lejlighed til at få nogle countrymusikere til at lægge noget mere på det musik, som vi havde lavet herhjemmefra. Det var Charlie McCoy, der stod for det. Han var en producer på derovre. Og teknikeren, det var Willie Nelsons tekniker. Så han vidste jo godt, hvordan country cowboymusik det skal ligge. Er der for få mennesker herhjemme, der har erfaring i det, siden du tager til Nashville for at gøre det? Eller er det for at få oplevelsen i Nashville, du tager derovre? Selvfølgelig er det også for at få lidt inspiration og oplevelse af for at høre. Det er ligesom, uanset hvor vi indspiller, så er ligesom selvfølgelig alle teknikere herhjemme og musikere, de er da akkurat lige så gode som dem over i Nashville eller i Tyrol, eller hvor de nu kommer fra, Hawaii. Og det er de da. Men altså, det, når de så skal mixe sammen, det er sgu der, når det, ryggraden den er. Altså, vi er gode til at lave dansmusik herhjemme. Det kan vi gøre. Det garanterer for, det kan de helt ud af derovre. Så derfor så tager jeg derhen, hvor egentlig musikken kommer fra. Derfor, som jeg sagde, tog vi til Hawaii, der vi indspiller Hawaii-musik, og til Karibien, og når vi skal lave Karibien-musik. Og skal jeg lyde ligesom vikingerne, så har jeg også været i Sverige at lave noget, og få mixet derovre. Ikke? Du lægger meget vægt på at komme vidt omkring i din musik. Ja, det gør jeg. Det kan jeg godt lide, ja. Altså, det er også, hvad skal man sige, det er at prøve sig selv lidt af, om kan man nå også det her, og sådan noget. Så derfor så finder jeg så, kan man sige, det der, det er jo ikke ny musik altid, som man hører der fra de forskellige lande i verden, altså. Det er de gamle, som egentlig jeg har hørt før, og sådan noget, ikke også, som jeg så prøver at lave på dansk. Hvad er grunden til, at du vælger at sprede det så vidt, altså både fra Tiroler musik til country musik til typisk svensk musik, kunne man så sige, ikke? Hvad er grunden til det? Mange vil jo vælge at sige, jamen, jeg har fået succes i Tiroler musik, lad mig holde fast i Tiroler musik og være mesteren inden for Tiroler musik. Jamen det er fordi, at jeg vil også gerne det andet. Jeg vil ikke sådan falde til ro med én ting. Det er sjovt at prøve noget nyt og sådan noget. Så derfor er jeg sådan en masse forskellige genrer. Når du nu skal lave de her sange, er det så sådan, så man kan finde noget af Bio Lundqvist i de her sange? Personen Bio Lundqvist, kan man finde ham? Det håber jeg da. Det har jeg da ladt mig fortælle, at det kan man mærke på sangen, at der føles med i. Altså, jeg har lavet en samtidig, ikke samtidig, men altså, jeg har lavet for eksempel en, der hedder Mors Øjne. Hvis man nu kommer til at stå og synge for en ældre dame og synge mor dine øjne som ilde og blå, ikke? Og så man begynder at der kommer en lille tårer, ikke også? Men så er sgu ligesom sådan også galt med mig. Så er jeg altså nødt til ligesom at fjerne mig lidt, for så kommer jeg gråd i stemmen. Altså, så må jeg ligge faktisk i. Du er et meget følsomt menneske. Ja, det er jeg faktisk. Det er jeg faktisk. Der skal ikke gå alt for meget galt før. Det er også gået galt her. Ja, jeg kan huske, jeg så engang en tv-udsendelse. Jeg tror, det var det Susanne Bjerrehus engang, ja, faktisk. Ja, det var, ja. Og den har jeg også sunget to gange offentligt, den melodi der. Det er første og sidste gang, og det var så ikke hele melodien. Det var faktisk kun det halve af den der. Det hedder Mal en Rose. Og det handler jo sådan set om, at den hedder Paint the Flower on the Garden Wall.
på engelsk. Altså det er en lille dreng, der lægen siger, altså når blomsterne de visner, så har du ikke din mor længere, så dør mor. Og så den her Bette Knejde, ikke, han vil, så vil han have malet en blomst på havemuren, så han ikke mister sin mor. Du kan godt se, hvor god den er, håren, de står ret op. Altså, nej, det kan jeg sgu ikke klare. Har du altid været meget følsom? Ja, det tror jeg egentlig, jeg har. Det tror jeg. Det er ikke sådan en hård bandit. Nu har jeg jo kendt dig et stykke tid, og jeg må jo sige, at du er netop et person, der interesserer dig meget for andre mennesker. Er det ikke svært at skulle interessere sig så meget for andre mennesker, der tager så mange ting så nært, når man nu er en kendt sanger, og der kommer sandsynligvis flere hundrede mennesker til dig og henvender sig til dig året rundt? Er det ikke svært at skulle tage sig så meget andre mennesker? Er det ikke vigtigt sådan set at prøve at være sådan lidt cool eller kold i det? Det ved jeg ikke, om det er vigtigt. Altså jeg har mit valgsprog, det er, at man skal være god ved sig selv, men man må aldrig glemme lidt godhed til andre. Altså, så nemt er det. Er danskere ikke i al almindelighed lidt for travlet og har faktisk ikke så meget tid til at tage sig hinanden? Det er, har vi. Altså, jeg prøver da på at tage lidt med ro og sådan noget, og tage mig tid til at snakke med nogen, altså. Hvis man kan gøre nogen glade og sådan noget. Det er ikke alt det der med at, selvfølgelig er det godt at komme ud og synge en sang, men altså, hvis man kan gøre nogen glade med at lige sådan snakke med dem bagefter, og ikke bare sige her med kassen, så det er jo sgu dejligt, nu kan jeg komme hjem igen og sådan noget. Ej, jeg synes, man kan godt være gode ved andre mennesker også. For så er de nok også for mig, og det føler jeg også, de er. Så det får jeg tilbage af den vej. Får du mange henvendelser fra dine fans? Ja, det gør jeg da. Jeg får også mange henvendelser, som ikke lige er i fanklubben jo. Men okay, jeg får mange og skriver til mig. Og skriver jeg selvfølgelig tilbage, eller skriver de til fanklubben, og bandet skriver. Hvad vi nu har snakket om, at hvad det nu, hvad de har skrevet om og sådan noget. Er det vigtigt for dig at holde lidt, skal vi sige, forholdsvis tæt forhold til de mennesker, der kan lide din musik? Ja, det er vel nok. Altså det har jeg egentlig ikke spekuleret på, om jeg har et tæt forhold. Altså de kommer jo, dem der vil høre på og sådan noget, både i supermarkedet, hvis man er ude og lave lidt der. Jamen, vi har jo sjov, jo. Ikke? Er det sådan, så de inspirerer dig på en eller anden måde, når du skal lave ny musik og siger, jamen, der var egentlig mange responser på lige den her sang. Skulle jeg måske lave et eller andet i den stil igen næste gang? Nej, det tænker jeg ikke på. Det tænker jeg ikke over, altså. Det er mere, hvad jeg selv føler, sådan noget, ikke også, som vi snakker om før med, hvis det er noget, det falder i øren på mig selv, ikke også, og så er det ikke sådan, at du kan finde på at gå ind og lave noget musik udelukkende ud fra og sige, jamen jeg har altså en stor fanskare, der var så begejstret for den her CD, så vi kunne godt lave en CD, der måske kommer til at ligge lidt i den stil for ligesom at tilfredsstille alle de her mennesker, der nyder den her type musik? Jo, jamen, så var jeg sjov at prøve at lave noget andet, om de så også kunne lide. Jo, det synes jeg, det er mere spændende. Og det bliver det ved med at kunne lide sætte ud til? Der er der nogen, der kan jo, så det er ikke så skidt endda. En af dine sange, Rigtige Venner, blev et stort hit for dig. Du har aldrig lagt skjul på, at du har prøvet at være helt nede, og at det var dine rigtige venner, der hjalp op. Hvad er rigtige venner? Jamen det er jeg også, som jeg har skrevet i refrenger, at dem kan man ikke købe for penge. For så jeg har haft mange venner, sådan, hvor man kunne da godt give en omgang og betale lidt her og lidt der. Da så endelig det var nødvendigt at have nogen, så var det slet ikke venner i livet eller. Ej, rigtige venner, det er sådan nogen, som kan man sige, tager hånd om en, ikke også, og hjælper til. For eksempel vores vognmand herovre, taxavognmand, Laurits og Bente. Ja, Bente, det er så hende, hun styrer fanklubben og Rigtige Venner. Men der havde de brusen her i Aarhus. Og der Laurits, jeg sad jo bare herhjemme og kunne ingenting, og det hele var af hårdt til, ikke også. Der sendte han så både med Inge-Lise. Ja, hun er selvfølgelig også skyldig i, at jeg er her i dag. Jo, der selvfølgelig. Men om ikke jeg kunne komme ned og hjælpe lidt den i brusen med at sætte lidt på hylderen, for han døje med, og det tænkte jeg ikke over ved. Selvfølgelig kunne jeg da godt hjælpe ham. Og så var ligesom, så fik man ligesom selv til en tilbage. Sådan, og
Det er sådan noget der. Det er sådan noget der er rigtig venner, der hjælper en anden i. Der forstår at komme til en, uden man selv skal bede om det. Lige nøjagtigt. Er vi danskere i al almindelighed for egoistiske? Jamen, nu ved jeg ikke lige fra egoistisk det er. Hvis det er med at være storsnud og har for travlt og ikke tænker på andre mennesker, så er vi alt for møg. Altså vi, hvis det kommer ind under egoistisk det med at altså vi, folk de har ikke engang tid til deres egne unger mere, vel? Altså det er ligesom at ungerne, de kender sgu mere pædagoger end han på, jeg skulle lige sige på pleje her, men det er da løgn i børnehaven, ikke også? End så næsten deres forældre. Det duer da ikke. Det duer sgu. Det er alt for dyre. Vi får alt for meget for at være her. I løn. Alt for meget. Dengang mor, hun kunne være hjemme og passe ungeren. Og far, han kunne tjene til at betale udgifterne. Det er det, man kalder en rigtig kernefamilie. Det er jo sådan set fagforeningerne, kan man sige. Altså, hvis ikke vi gør noget for vores medlemmer, så er vi ingenting værd. Derfor så presser man altid prisen op. Og hvis ikke vi skulle have så meget løn, som vi får, så kunne vi eksportere mange flere varer ud af Danmark. Det kan jo lige mange penge, vi har, bare vi kan betale vores udgifter. Så vi skal ikke forlange mere løn. Så bliver det andet jo heller ikke sat op. Så snart vi forlanger mere løn, så bliver smør sat op. Selv Nordsjøolien bliver sat op. Fritmærkeren. Ikke? Sådan er jeg. Vi kunne måske ovenikøbe begynde at spare skat. Det tænker jeg da nok, vi kunne. Det tænker jeg da nok. Fordi skal I bruge lige så mange derinde jo, så derfor, vi har jo ikke flere penge tilbage i den måde. Nu kunne vi måske endda lære lidt af indvandrerne, fordi vi sender jo rask væk vores gamle på plejehjem, hvorimod indvandrerne, de beholder altså de gamle hjemme hos dem selv og passer og plejer dem selv. Det var måske nogle ting, vi kunne lære de mennesker, der kom til landet. Jamen, det ved jeg da ikke, vi skal lære noget af dem, altså de kan da bare blive hjemme og passe de gamle. Ikke? Det betaler vi da også for. Ikke? Men hvis de selv kan tjene deres penge her, så er der helt i orden. Nu Richard Ravnvald, han har det jo med at synge sange for Pia Kjærsgaard i hvert fald. Han er ikke bange for at blande sig i politik, til trods for, at han er sanger. Hvordan har du det med at blande dig i politik, nu du er et kendt ansigt og sanger? Nej, jeg blander mig ikke sådan i politik, men jeg har det selvfølgelig min mening om mig, altså. Og er du ikke bange for at sige dem, hvis du har en mening? Nej, det er jeg sådan set ikke, men han skal ikke sådan. Jeg går ikke op i større diskussioner og sådan noget, men altså, selvom Richard han synger for Pia Kjærsgaard, det synes jeg, det skal han have lov til. Det vil jeg også godt gøre, men jeg vil ikke lave om på min sang. Altså, jeg er også sunget for Socialdemokraterne. Jeg synger for alle, der vil betale min hyre, så nemt er det. Det er jo ikke noget med politik at gøre. Du kunne ikke finde på at gå ind i politik, ligesom Jakob Haugaard. Det hjælper altid, hvis man har et kendt ansigt. Det kunne jeg godt hælde på, men det gør jeg ikke endnu. Vi kunne måske risikere... Det kunne I godt. Vi kunne godt risikere at se dig i politik om nogle år. Jamen, det ved man aldrig. Det kunne godt være. Altså, jeg har som det, jeg har sagt, jeg vil være politiker, når folk ikke gider at høre på mig længere. Jamen, hvad så hvis folk bliver ved med at høre på dig? Jamen, så bliver jeg jo ikke politiker. Men altså, det kunne da være fint nok, at det er der en ting, jeg vil have lavet om, hvis jeg blev. Så vil jeg have lavet om, når ikke de er politikere længere, så må de gå hen i deres fagforening. Og så se, om de kan få noget andet arbejde. Det kan ikke passe, at de skal blive ved at have løn, så snart de er været derinde i 4 år, så skal vi jo og betale til dem, der kommer ud igen. Det kan sgu ikke være rigtigt. De må gå hen, de må i en fagforening eller noget. Så må de gå hen og gå på understøtte, ligesom alle andre, der bliver fyret. Det kan jo ikke, at vi skal blive ved at gå og betale til. Så formodentlig vil du stemme nej til EU, fordi der ved jeg jo, at der bliver man endnu mere forgyldt, end man bliver i den danske stat. Jamen det vil jeg ikke sådan lige udtale mig om, for jeg vil stemme. Nej, men jeg vil give dig ret. Det er nogle gange lidt favoribelt med de lønninger, de bliver med at hæve. Ja. Din søn Bo, han forsøger at gøre karriere. Hjælper du lidt til for at hjælpe ham på vej? Ja, det gør jeg da vel nok, altså. Vi har da Kalle, min impresario, CB og Ole Vind i Randers. Vi har et selskab, det hedder CB Music, og vi har et lille studie sammen, og, sådan noget, og der er han så indspillet i det, og sådan noget, og vi har udgivet de der først en sådan 60'er musikplade der, så han så laver noget country og sådan noget. Og det, selvfølgelig gør vi da det, altså. Vi skal da, hvis vi kan hjælpe vores unger, så ved du godt, så gør vi da det. Det er jo alle, der gør. Og jeg ved, at Charlie, han siger, at hvis det var, han er boet i Amerika, så har han været millionær i dag. Men det er jo meget, han kan få at lave her i Danmark, jo. Countrymusik, det er ikke sådan rigtig ind, sådan.
selvom der er mange, der går i kåbestøvler og går med brede livremme og alt sådan noget, ikke også? Men jeg tror, det kommer. Jeg tror, det kommer. Det håber jeg for ham i hvert fald. Nu er der også mange andre unge, der går rundt og drømmer om at blive sanger, og enten kendte kunstnere inden for dansk musik eller udenlandsk musik, som de synes på. Hvad gode råd vil du give til de mennesker, der ønsker at gøre det? Hvad skal de gøre for at komme videre i deres karriere? Eller forsøge på at gøre karriere? Jamen, de skal levere og holde ved det, som de nu den anden, de har fat i, for det kommer altså ikke lige på én gang. Altså, jeg havde jo muscle med i 25 år, inden der var nogen, der sådan synes, at nu er de godt offer en bånd eller en plade på mig også. Altså, det er en stor hit, når man får lov at indspille sin første LP. Der er jo, det er dejligt. Så det skal de altså bare blive ved med, men de skal bare regne med, at det kommer altså. Man bliver sgu ikke popsanger på 2 dage. Det gør man altså ikke. Men bare blive ved at holde ved, og så glæder sig over det, de laver. Og lade andre høre, selvfølgelig. Bør de gå ud og lave en CD først, og så få det præsenteret den vej igennem, eller skal de ud og tage den hårde vej, som mange kunstnere skulle før i tiden, hvor de skulle ud på turné og på turné og på turné, før de slog igennem? Altså, det bedste er jo der, og som den hårde vej, hvis du siger det, og blive vist frem, så kan man sige, ikke også, hvad det er for noget, man laver, og sådan noget. Altså, det kan godt være, at man lige er heldig at lave en CD, hvor der er en melodi, der er god, men så, når det er gået om morgenen, jamen, så har folk glemt den, ikke, så hvad så? Så har de selvfølgelig haft sjov den morgen, men ej, altså, de skal ud og spille deres musik for publikum, og teltballer i forsamlingshus, og alt muligt, hvad de kan. Satser du selv på at gøre karriere i udlandet? Ej, det gør jeg faktisk ikke, for jeg er ikke så... jeg kan da nok synge på engelsk og sådan noget, men... Og tysk selvfølgelig også. Jeg har da også lavet en tysk produktion og en engelsk produktion, men... Ej. Jeg bliver her i Danmark. Jeg har lavet en melodi, det hedder Danmark er mit land. Så jeg bliver her. Du har også deltaget i det danske Melodi Grand Prix en gang. Jeg tror, det var i 1989 med den, der hedder Snedjort. Er det ikke rigtigt? Jeg vil lige glemme det her spørgsmål. Så laver vi det op. Men du har da været med på en Melodi Grand Prix plade en gang. Melodi Grand Prix 1981, der var Snedjortland på. Hov, bonus, har jeg glemt at stoppe. Kunne du nogensinde finde på at deltage i det danske Melodi Grand Prix? Ja, det kunne jeg da godt. Men jeg har da aldrig sendt noget derover. For jeg er sikker på, at det er så sammenspist det der, så at, det får man nok ikke mulighed for. For jeg ved da, nu snakker vi om Richard Ravnvald før, han havde, jo, det er sgu løgn, jeg har da sendt noget derovre. Jeg har sendt 8 numre derovre for den produktion, der hedder Kærlighed. Der var altså desværre ikke nogen, der duer. Og det var min gode ven Arne Treffers, han var hollænder, som bor i Aalborg, han er desværre død nu. Men han har lavet hele produktionen, både musik og alt musik, og så har jeg lavet nogle af teksterne. Og hvad hedder han? Frank Blikker op i Iranum har lavet nogen og sådan noget. Og dem sendte vi over. Det var ingen af duer. Men for at komme tilbage til Richard, han sendte også en 2-3 derover. Skrev navnet hele med papir, det hele kom pænt brev tilbage også, som det nu kom til mig. Desværre kunne vi ikke komme med den her gang. Men det sjove ved det var, at der var ingenting på det bånd, han havde sendt derover. Altså. Det vil sige, at han sendte bånd over, der ikke blev lyttet til overhovedet. De lytter overhovedet ikke til, for de er blevet enige om, det er kejserens soldat om igen, eller hvad er det her. Det er så sammenspist, det der halløj. Så derfor. Jamen, nu ved jeg, at du kender jo Jørgen Mylius, blandt andet. Ja, han har vel været blandt dem, der har været med til at udvælge Melodi Grand Prix før i tiden. Ja, han har da været med til at udvikle, men han har da ikke fået lov at bestemme, hvordan det skal være. Altså, han er jo god nok på fjernsynet til at fremvise og ved mange ting om meget forskellige slags musik, ikke? Og præsentere sig godt på Flimmerkassen. Men derudover, så tror jeg da ikke, han har haft så meget at få lov at bestemme, det tror jeg da ikke. Men altså, han har været god ved mig, det vil jeg da godt sige. Jeg har tit været i fjernsynet, når han, dengang han var ved DRTV.
Jørgen Mylius har været god til ligesom at fremme nye danske kunstnere måske? Det synes jeg egentlig, for jeg føler også, at han ligesom er nede på jorden og sådan noget. Det kan godt være, at folk de synes, at han er sådan, hvad skal man sige, lidt fin på og sådan noget. Men det er bare, fordi de kender ham, altså. Det er han slet ikke. Han er blandt andet, altså jeg er da også stolt over, at han gad at skrive en bog om mig, for eksempel. Det har han også gjort. Det må jo være et stort stykke arbejde at sætte sig ind i det. Altså, han har skrevet en bog om Elvis, han skal også skrive en om Jotland, ikke? Det er da fantastisk. og Cliff har han vist også lavet en om. Ej, det er det, jeg er stolt over. Ja, selvom vi sidder og snakker om... Selvom han så også har taget, hvad hedder det, fusen på mig, dengang jeg kom i ren fup, altså. Det vil sige, når man tror for mig for blind for en, ikke? Så kan man, de kan nage ind til alt muligt verdens ting. Men det var noget sjovt nok, det er jeg ikke sur for ham for. Hvad skete der den udsendelse? Jamen, det var jo dansk-amerikansk bryllup, som skulle være. Og det var jo også fint nok, altså. Og vi kom jo, og de var jo i gang med det bryllup, hvor vi kom ind. Og, for jeg var jo blevet nart derover for det, at jeg skulle snakke med brudgommens far. Og skulle over og spille derover. Og han var her bare lige, mens det bryllup, det stod på, for det han søn nu bor i Danmark og alt det der. Og de blev fandme mere og mere fulde, de her. Og jeg tænkte, hvordan, det går aldrig noget til at snakke med ham, mand. Både at vælte ned af stolen og alting. Man kan se, de spillede altså godt. Jeg er sikker på, at den eneste, det bryllup, der fik whisky, det var mig. Er du nogle gange træt af at være et kendt ansigt i Danmark? Nej, det er jeg faktisk ikke. Altså, der er jo ikke nogen, der går og peger fingre. Jeg ved det godt, det er som, hvis lige kommer forbi og siger, det var da jeg, hvis det er sådan en unge tøseværk, ikke også? Piger, undskyld. Så fniser de lidt og sådan noget, ikke? Men det er alligevel sådan nogen også, der kommer hen og skal have en autograf. Så nej, det gør ikke noget, altså. Og så siger jeg, det var da Jotlevi, så siger jeg, ja, det var Sørme der også. Ikke? Og så tager jeg på den måde af, og så, jeg snakker der med mange mennesker. Nej, det er jeg ikke træt af. For jeg er sådan set ikke mere end andre mennesker, de er. Altså, jeg laver her og tager ud og synge en sang, og glæder andre mennesker forhåbentlig. Men så jeg har også selv sjov med, så det går jo op i en højere enhed. Det er ikke sådan, så du sætter grænser for, hvor Brassen for eksempel må være med i dit privatliv, eller noget i den stil, som mange andre kunstnere synes, at Brassen, det er fint, at de er der, når de skal dække nye idéer og den slags ting, men de skal altså ikke være der, hvis man skal et eller andet sted hen og deltage i en eller anden festlighed. Ja, deltage, altså det kommer an på, hvad jeg skal lave, altså de kommer jo ikke, de render jo der lige bare af os hele tiden, altså de ringer jo da gerne i forvejen og spørger om det var noget, man var med til, og jeg springer gerne med på den værste jo næsten. Altså, så får jeg også selv lov at prøve. Er du nogensinde træt af at lave musik? Nej, det er jeg faktisk ikke. Det er jeg faktisk ikke. Men jeg vil da godt sige, når vi kommer hjem, vi har været ugen, 2, 3, 4 dage, så når I træk, så hører jeg ikke musik, altså. Så vil jeg hellere, så sidder jeg og kigger lidt fjernsyn og sådan lidt. Men nej, jeg er ikke træt af at lave musik, det er jeg ikke. Hvor ofte er du ude og optræde i Danmark på et år? Jamen, det er vel en par hundrede stykker sådan, i den stil der. Du kan prøve at kigge på min kalender her i den, i en eller anden måned derovre, så kan du prøve at se, hvor meget det er der, sådan en gennemsnit. Ja, den er sådan pænt tegnet op. Ja, altså, sådan cirka en par hundrede. Hvordan får du så tid til at lave nye CD'er, når du nu optræder så meget, som jeg kan se der? Men det er jo så sådan, altså. Kan man så sige her i januar for eksempel, og februar, nu i januar, ikke, der var vi over og lave den færdig. Den produktion, vi laver her, den startede vi allerede på i 95, med at indspille det først, hvor Charlie var her med Tom Bolovan fra Sverige og indspille og sådan noget. Så er jeg sådan været nede og synge noget sang ind en gang imellem og sådan noget. Og så blev den så færdig nu her i 98. Det er jo en god del om at lave sådan en CD. Jamen, det plejer vi normalt heller ikke, men nu har jeg hørt alle de andre store bands og sådan noget. Det skal jeg gerne gå en 3-4 måneder op til halvanden år, for at det er godt nok, så de kan få lov at sidde der og fise ned i studiet så lang tid. Jeg tænkte, altså, det kan jeg gå, der kan jeg godt gå en halv dag i sådan et studie, når de skal lave løb på trommeren, ikke? Men dem kan de sgu have lavet bag af det, når de begynder at mixe. Men det er den tid, jeg sagde. Sådan skal det jo være. Det vil jeg også prøve.
Men ellers så plejer jeg gerne at gå en weekend, så har vi lavet sådan en produktion på 12-14 stykker. Ja, fordi jeg kan da huske, eller jeg ved da... det var heller lige tastet op, ja. Nej, det er fordi, jeg kunne se mig. Ja. Fordi jeg kan da også se, at når man tænker på... Nu har jeg jo kigget lidt på, hvor mange udgivelser, du egentlig har lavet gennem årene. Ja. Og det er jo faktisk en af de kunstnere, der har udgivet flest CD'er og kassetter og den slags ting på årsbasis gennem årene. Jamen, det kan da godt være. Jeg ved ikke, hvor mange af de andre, der laver, men jeg ved, at jeg laver den, der kommer nu her den 24. april. Nu ved jeg ikke, om det bliver sendt inden den 24., men så kan du klippe ud. Men altså, det er nummer 85, produktion nummer 85, siden 76, 1976. Så der sker der noget. Samtidig, der laver vi jo 4 om året, 5 om året, ikke? Og det gør du stadigvæk her, efter at du er blevet så kendt, og ligesom kan egentlig slappe af og nyde, ruserne oven på succesen? Nej, så meget laver vi nu ikke, altså. Vi vil gerne satse på i hvert fald 1 eller 2 om året. For det, at der skal jo også være tid til, og sådan noget, ikke? Også, du ved godt, hvis man er ude og kommer sent hjem, så er det altså ikke til at komme ned i studiet dagen efter klokken 10 og alt det der, så... Nu har jeg snakket med nogle andre kunstnere også, der også laver danstopmusik, men også laver andre typer musik. Og der er et eller andet med, at de helst kun udgiver en CD en gang om året, eller hver halvanden år, fordi de helst vil have, folk ikke skal blive trætte af dem. Men sådan har du det ikke? Nej, det synes jeg ikke. Altså det der, hvis man laver noget nyt og sådan noget, ikke, og man, så skal det også ud. Det er noget andet, de kan høre jo. Sådan har vi da gjort førhen. Så der agter du at blive ved med? Ja, men ikke så mange om året. Nej, 2 højst. 3 måske. Der er også mange, der har succes med egentlig at remix nogle af de gamle ting, man har lavet. Sende dem ud på nye opsamlings-LP'er. Nu hedder det ikke LP'er, men nu hedder det CD'er. Nej, ja. Men er det noget, du gør i? Nej, altså det gjorde jeg dengang. Jeg var jo nattemusik, inden det holdt op deroppe. Han lavede der mange compilations, som det hedder, ikke også? Så blandede man nogle andre kunstnere og sådan noget, ikke også? Men da der også lavede nogen bare af mine, og der er jo egentlig nok at tage af og lave en produktion og sende ud, for eksempel, ikke? Og det kan da også godt være, at vi gør det inden for det selskab, kalder mig, vi har nogle gang, vi har nok at tage af. Så kan det godt være, at vi lige vil, ja, hvad hedder de? Gold, de kalder. De bedste, eller sådan noget, ikke? Ja. Men for at snakke om noget helt andet, hvad synes du egentlig om journalister? Det, jeg synes, at de er flinke nok, altså. Dem, jeg har snakket med, der er der ikke været noget. Det synes jeg da ikke, altså. Altså, de kommer jo og stiller de spørgsmål, og som du nu også gør her, ikke? Og jeg svarer på så godt, jeg kan, og stiller de spørgsmål, som ikke jeg mener, de behøver skal have noget i, så siger jeg bare, men det vil jeg ikke sige. Så de respekterer det? Det er de nødt til. Nej, men det er samtidig, du ved, de starter jo altid med at sige, hvad tjener du om året? Jeg siger, jamen, jeg tjener sådan, jeg kan leve og betale mine udgifter og sådan noget, ikke? Og så snakker de jo videre i et stykke tid, ikke? Og sådan noget. Som du nu også siger, hvor mange job har du så om året og sådan noget, ikke? Og, jamen, der har jeg de der 150-200 måske mere. Det er jo ligesom, hvordan det nu går, ikke? Hvorfor tager du per job, ikke? Så havde jeg jo glemt alt om det. Jamen, det tager jeg 10.000 for, ikke? Så kan de jo hurtigt regne det samme, når jeg tjener. Så hver gang de siger, jamen, jeg tjener 1 million. Så siger jeg bare, så er det i orden. Ja, de er snu, de journalister. Viu, hvad er dine stærke sider? Mine stærke sider? Det ved jeg sammen ikke. Jeg er god til at falde træer. Det synes jeg da. Nu er jeg snart skove. Ja, det har Inge Lisa så hjulpet mig til sidst. Vi har sådan lidt et lille hus, men sted, hvor der er lidt skov, hvor de halve grænderne, de er gået ud der, og noget dyr og værk, der er gået der i, så de skal jo væk, sådan nogen. Så dem er vi jo også her i januar, og lidt i vinter også er gået og fælde nogle af dem. Det synes jeg er godt til. Og det er også dejligt at få rørt sig, når man står og hælder sidder og falder sammen i en bil på landevejen sådan hele året rundt, så er det godt at komme ud i noget luft og... Det tror jeg, det er min stærke side. Ja, normalt så svarer folk, at vi er gode til at lytte til folk, eller noget i den stil, men det nævnte du ikke. Nej, jeg ved da ikke, om jeg er god til at lytte til folk, altså. Jeg hører det efter, hvad de siger, og så svarer jeg så godt, jeg kan.
Hvad er så dine svage sider? Det er jo det næste spørgsmål, efter man har spurgt om de stærke sider. Det er havearbejde. Det gør jeg aldrig. Jeg slår græsplænen. Inge-Lise, hun sørger for haven. Det begyndte med, at vi flyttede herud, og vi fik have, og det skulle holde sig sådan noget. Og det blev jeg jo væk for det, at jeg skuffede skidt ind under buskeren. Så det fik jeg ikke lov til mere. Så det er en af dem i hvert fald. Den havde du regnet godt ud. Nej, det var ikke sådan for at regne ud, det synes jeg ikke. Og det der med husligt arbejde, det er heller ikke god til. Hvad bruger du så tiden til at sidde hele tiden og kreere nye tanker omkring musik? Ej, ikke altid, altså. Jeg elsker naturen og dyr og sådan noget. Og gå på jagt, når jeg kan få tid til det at komme ud i naturen. Ikke bare lige for at skyde. Jeg tror nok, det er vildt, det her. Det har de største chancer. Så man altså bare komme ud og gå og have sin bitte hund med og være sammen med andre og ude på jagt i naturen. Og også bare gå alene med hunden og gå, det kan jeg godt lide. Det er dejligt. Ja, yeah, det er jo ellers nogle gange en udskilt folkefærd, fordi de skyder de her små stejlingsdyr. Men sådan har du slet ikke... Eller det tænker du aldrig på den måde? Nej, det gør jeg overhovedet ikke. For det at jagt, det er... Jamen det er jo... hvad skal man sige? Det er det første skidt for at leve jo. Altså jeg garanterer for, at hvis jeg skulle leve det, som jeg skulle, så er jeg jo død for længe siden. Men... nej, det synes jeg ikke. Altså dem, der siger, at vi er noget grimme med nogen, altså det er nogen, der ikke ved, hvad det er. For de går jo ikke ud og gør det, som vi for eksempel gør for dyrene. Vi planter for eksempel, og vildplantninger, fodrer om vinteren, kører roer ud, laver et tag, sådan halv, hvor det er tørt, hvor roer og korn til fasaner, og laver, hvor der kan være hø til dyrene. Så noget går vi og laver om vinteren og sådan noget. Det er ikke nogen, der spekulerer over. De vil bare have lov at gå der. Ikke? Nej, det kan de ikke gøre, for eksempel dem, der, hvad skal man sige, jokker folk, eller hvad de kalder sig, ikke? De er også skaldpås og sådan noget. Men de går jo ikke ud og køber og leger et stykke jagt. De kunne jo for eksempel, jamen de kunne jo lege sig hunden til land, så kan de rende der. Og så kan de gå og plante og sådan noget, og så fået dyr om vinteren. Det gør de jo ikke. Ja, de er sure, hvis ikke de må have lov at være der, og de er sure på os. Det er da helt tosset. De må da også vise fra sin pæn, så jeg så hjælpe naturen. Så I får at rende træet det hele ned, og jage dyren væk. Ja, det er det der med at give og tage. Men nu til noget helt andet, som man siger. Lad os tage et stykke musik. Ja, tak. Du har også dit eget museum. Ja, det har jeg. Hvordan opstod ideen til det? Jamen, det var en gang, vi var i... Jeg tror, det var første gang, vi var i Nashville og indspillede derovre. Så var vi selvfølgelig også i Hall of Fame derovre hver gang. Jeg skal lige ind og se, selvom vi ved, men om der er kommet noget nyt eller noget, ikke... Så tænkte jeg, det kunne lave sig hjemme og sådan noget. Ikke? For derovre, det er jo ikke bare en af folk, der er døde, der er inde på Hall of Fame. De er også i liv. Det er ligesom her hjemme, der skal folk være døde, inden de bliver lavet museum over. Så tænkte jeg, der er nok ingen, der vil lave museum over mig, når jeg engang er død. Så kan vi lige så godt prøve, om jeg kunne noget. Så det laver vi sådan nede på Julesø, lige på foden af Himmelbjerg, nede på Julesø. Der er sådan en lille restaurant og sådan noget dernede. Hvor mange år har det museum eksisteret efterhånden? Det må jo næsten blive 5 år nu. Jeg kan næsten ikke huske, men jeg tror, det er 5 år. Kommer du der tit selv? Altså, det er jo kun åbent dernede fra april til oktober jo. Om sommeren, det er sommer. For det er jo lavet af træ, og det hele. Det lever nede sådan, kan man sige, lidt tyroler. Det er faktisk det eneste bjerg, vi faktisk har i Danmark. Det er Himmelbjerg, ikke? Og det er det eneste, der kan leve en tyrol. Og det hus der, de hus der, det lever sådan lidt, med lidt god vilje, sådan et tyrolerhus nede i Østrig. Så jeg synes, det er et godt sted. Men nu gik du lidt ud af mit spørgsmål. Ja, kommer du der tit? Jamen, det var bare fordi, jeg har glemt, hvad du aldrig spurgte om. Det gør jeg, for det er det, jeg lukker op i sommeren. Men cirka hver anden tirsdag, der laver vi sådan nogle tiroler-aftener dernede. Og det laver vi sammen med Little Big Band, hvor de så spiller. Og der får vi tiroler-snitzel. Rigtig brase kartofler, en snitzel der, og øl og vin til, og så laver vi tyrolermusik, og selvfølgelig også, og så får de også rigtig is, det får de også, tyroleris, det er importeret ned fra Alperen. Ej, der får de så is selvfølgelig, ikke også, og
Og så danser vi bare efter, så klokken 12, så er det færdigt. Er det så sådan nogle arrangementer, som alle mennesker kan deltage i? Alle dem, der har lyst, de kan, ja, og der er cirka plads til en, der er gerne et par hundrede mennesker hver gang. Og de melder sig selvfølgelig bare til og tager med en, der er nogen, der samler en bus, og så er det også fint. Ja, ja, alle kan deltage. Er det noget, der annonceres i dagspressen? Ja, det tror jeg da nok, uden lige at vige dig. Jamen, der bliver der selvfølgelig bliver sendt noget ud til de forskellige klubber og foreninger og alt sådan noget der. Ja, for nu snakker klubber, så har du en hel del arrangement med din fanklub. Hvornår startede din fanklub? Det er 10 år siden. Sidste år havde vi 10 års jubilæum, ja. Så det er 10 år siden, den startede. Så der er 700 medlemmer i, og nogen falder fra, og der kommer ny til, og tager en tur til. Ja, det springer vi så over i år, men ellers så har vi hver år også været i Tirol, forskellige steder dernede og sådan noget. Det er veldig skægt. De skal også ned og se, hvor det kommer fra, det Tirol, men så ikke de kan opleve det. Er det sådan, at du tager ned sammen med dem i bussen, og I sidder og snakker sammen på hele turen? Nej, Bente og Laura er der, hende der styrer fanklubben, og hendes mand, og så Inge-Lisa og mig, vi kører gerne derned en 3 dage i forvejen. Og det er selvfølgelig det, Purka rejser, han arrangerer og ture, altså når dernede, hvor de skal bo, han og alt det der. Men så kører vi så derned, og er dernede lige en par dage eller 3 i forvejen, og ud og se lidt, hvor vi skal være henne, og hvor der skal laves noget underholdning. Og det har jo en par aftenerne dernede, hvor jeg er med til at lave underholdning sammen med nogle lokale musikere, tyroler, der rejser dernede, ikke? Men de rejser, det er altså kun for fanklubbens medlemmer? Det er kun for fanklubbens medlemmer, ja. Men det er heller ikke så galt. Det koster 100 kroner om året for at være medlem, og det er altså ikke noget, den kan lige køre rundt for det. De får jo sådan en fanblad 3 gange om året, ikke? Og det koster næsten 7.000 hver gang for at få det trykket. Så de er altså snart væk, de der fan. Men der kan man have den. Der er sådan nogle forskellige souvenirer, så sådan nogle kuglepenner, lighter, og ja, og byster kan man også, og køber, og alt muligt kan man sådan, og små spil, og hvor der er så min autograf her på, jo. Hvis nu folk ikke kunne tænke sig at blive medlem af din fanklub, hvor skal de så sende deres indmeldelse til, eller hvem kan de ringe til? Jamen, de kan da ringe til Bente, men det er noget svært, for hun kører jo også taxa, men ellers så kan de bare skrive til Jotle Birkes fanklub, rigtige venner, postbox 105 95 00 Hobro. Så kommer det. Det var godt. Så nu ved folk, hvor de kan få fat i fanklubben henad. Og så til noget helt andet, som man siger. Vi skal til at have en god sang fra Bios eget repertoire. Hvilken sang betyder mest for dig i dag? Ja, det er jo egentlig svært, hvad det betyder mest, men det tror jeg da nok, det er rigtige venner. For det tænker jeg, det tror jeg også, det er mange andre, der har måske været lidt nede, og så er man egentlig glad for, at der er nogen, der jo, det tror jeg, det er den. Ja, det tror jeg, det er den. Men der er jo mange andre jo. Ja, 3 hvide duer, den hænger jo også ud af ørerne, og folk har nær sagt, eller halsen måske. Ikke? Men de vil alligevel gerne høre, og men nu er mig, du tænker på, hvad for en det, men jo, det må jo være rigtige venner. Og det er så på grund af nogle personlige relationer til sangen? Ja, lige nøjagtigt. Der er også en anden sang, du har lavet sammen med Ib Grønbæk, den hedder... Ja, Peter lå i telt. Jamen, det var jo også, det var skæg jo, altså, det var sjovt at lave den, ikke? Det var fordi, han sad op i Hjørring, han var tekniker deroppe, og der havde vi ikke studier endnu. Så var jeg deroppe og skulle op ved ham og indsynge noget deroppe. Og Ip, det er sådan en fin fyr. Og vi har altså mødt fint sammen og sådan noget. Og så fandt vi ud af, at det kunne helt være skæg at lave noget. Så fik vi så den her piller i teltstilland. Jamen, jeg husker den som en rigtig landeblæ, dengang den kom frem. Ja, men det er jo da ikke det. Jeg håber da ikke, det var en plage. Jeg håber da, det var noget, som folk de godt kunne... Nej, men det er selvfølgelig, der var mange, der synes, jamen jeg garanterer, det var nok lige så skæg at høre og se på, som du var for os at lave. Altså, vi havde skæg i, det er jo en festlig fyr, jo.
Kunne man forestille sig, at I en dag ville følge den sang op med noget nyt samarbejde? Ja, det vil man aldrig for. Jamen, Nip, han mosler jo også afsted med alle ting, sådan noget, ikke også? Så parti, han har det, det har vi egentlig ikke snakket om. Hvad for en sang er den mest solgte af dine? Jamen, det er nok 3 hvide duer, for den har jeg fået platin på. Det var dengang, der skulle sælges plader. Det skal jeg jo ikke nå om dag for at få noget guld og noget platin. Nu skal jeg ingenting sælges næsten. Der skulle sælges 100.000. Det har jeg fået på 3 hvide duer. Men jeg kan se her på væggen, der hænger der også guldblader her fra Peter Lloyd Telt. Ja, det er både guld og sølv. Det fik vi den samme dag, det blev udgivet. Da folk, de helt havde hørt den i radio og sådan noget. Så der fik vi overrakt en guld- og sølvplade, single. Hvad er i dag? Det er for 15.000, ikke? For singleplader bare. I dag får du også guld og sølv, hver gang du udgiver en ny CD, formodentlig? Ja, ja, hvis det bliver solgt nok, så gør jeg det, men det har så ikke været heldig endnu. Det har ikke været heldig endnu, nej. Ligger de på et nogenlunde fast niveau, din salg? Altså, man kan sige, at du har en fast fanskare, som køber dine CD'er hver gang. Eller kan du mærke nogle svingninger i det, alt afhængig af, om du laver tyrolermusik, eller du laver country, eller du laver andet? Er det sådan, det kan give dig en retning af, hvad for en type musik, dine fans bedst kan lide? Nej, jeg synes altså, det ligger cirka der på en... Ja, fra 8, fra 4, jamen fra 4.000 til 14.000, og... Ja, de har ikke været over 15.000 endnu, for så skulle jeg have et sølv jo. Så det har jeg ikke været over. Men det ligger at svinge der imellem, men jeg synes ikke, at jeg er sådan rigtig. Det har jeg egentlig ikke tænkt over. Der er altså ingen forskel på, hvorvidt det er en country, eller om det er en tjol eller karibisk musik? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Det tror jeg ikke. Er der noget, du har fortrudt i dit liv, og som du gerne vil gøre om? Nej. Nej. Det var sgu da også et mærkeligt spørgsmål. Jeg tror da ikke, jeg er sådan rigtig. Der er der ikke nogen, der fortryder noget, det tror jeg da ikke. Ej, en gang imellem kan man da godt fortryde, at man har gjort et eller andet, som man egentlig gerne ville have gjort anderledes. Sagt nogle forkerte ting til en person, som man vil sige, bare jeg ikke havde været så hård ved ham, eller hvorfor valgte jeg nu ikke at udgive den CD dengang, eller hvorfor gjorde jeg ikke dit, og hvorfor gjorde jeg ikke det? Nå, jamen, og på den måde, jamen, hvis det er, at jeg har sagt noget forkert til nogen, så er jeg også den, der kan gå hen og sige undskyld, at det var forkert, det jeg har gjort der. Og der er ikke sådan, at du nogle gange har fortrudt, at du ikke har udgivet et eller andet, eller gjort et eller andet, eller hvorfor tog jeg ikke den chance, eller hvorfor tog jeg ikke den chance? Nej, det synes jeg ikke. For jeg er egentlig været så heldig at få lov til at lave det, som jeg selv vil jo. Hvad drømmer du om at lave i fremtiden? Ja, se, det var jo sådan en hemmelighed jo. Hvor det så skal komme fra. Men det er jo, jeg snakker om. Du vil ikke røbe noget? Nej, det vil jeg ikke. Så det bliver måske at... være sanger og politiker på et tidspunkt? Nå, jeg tror, du mente, altså det næste musik, hvor vi så skulle hen og indspille, det var det for slags, jeg tror, det var det, du mente. Det var det faktisk også. Nå, men nej, jeg er ikke både sanger og politiker, det tror jeg ikke, jeg er. Og du vil slet ikke røbe om i skin, og... Nej, det vil jeg ikke. Det må vi jo vente og se, for det kan jo være, det var længe endnu jo. Men har du en ny CD på vej i øjeblikket, ud over den her, der så har fået release lige nu? Nej, det har vi ikke. Det har vi ikke. Men vi har spekuleret på alt det næste, det skal... Vi må prøve at se, om vi kan finde noget Tirol musik igen, for det er ligesom det, jeg har et stykke tid siden, jeg har lavet det. Hvorfor laver du ikke en CD med duet med en eller anden kvindelig kunstner? Det har aldrig nogen, der har spurgt. Så derfor. Ja, man kan jo forestille sig, at der er masser af gode kvindelige sanger, der egentlig måske vil drømme om sådan en chance. Jo, det er da nok også rigtigt, men du kan godt se, hvis man skal til og køre rundt og være tog til at bestemme os og sådan noget. Det er altså svært. Nu har jeg jo Inge-Lise til at gå og hjælpe mig og sådan noget. Ja, det går jo egentlig fint. Ej, man kunne godt nøjes med bare at lave CD'en. Nå, jamen, hvis man laver en CD, og så er det noget, der kan du, så, jamen, så skal vi jo også ud på blokvognen jo. Så står man der igen. Ja, men på den anden side, det kan også være, at de holder sig tilbage nu. De ved, at du engang vandt den konkurrence, hvor du sang både den mandlige og den kvindelige. Nå ja, jamen, det kan jeg ikke. Det er stemmen, ikke? Det kan jeg ikke klare mere, ja. Det laver den, der hedder Frank og Marita. Altså, men når man kan, så kan jeg lige så godt gøre det selv, jo. var det Ekstrabladets konkurrence, eller var det Se og Hørs Grand Prix dengang? Det var Ekstrabladets pladeschancen, hedder. Ja. Og her til sidst,
Jeg har forsøgt at få dig til at røbe lidt, men hvad er dine planer for fremtiden? Vil du blive ved med at synge, eller? Altså, jeg vil blive ved med at synge, så lang tid der er nogen, der gider at høre på, der sender bud efter mig. Så bliver jeg ved. Men altså, jeg trapper da nok lidt ned sådan, for det at jeg bliver jo også ældre, selvom ikke der er nogen, der kan se altså på mig. Altså. Jeg skal ikke grines der. Men det bliver jo jeg selvfølgelig da. Så vi kan forvente at se dig meget i fremtiden? Ja, det kan jeg godt, hvis der er, altså som jeg siger, hvis der er nogen, der sender bud jo. Men jeg er jo så også i fagforeningen, så jeg lige nok ikke nødt. Ja, men jeg er helt sikker på, at vi nok skal finde dig på CD'er og ved optrædende fremover. Jeg siger tak, fordi du gav dig tid til at snakke med mig. Jo, tak i lige måde, og så vil jeg lige sige, som jeg har sagt før, vær god ved jer selv, men glem aldrig lidt godhed til andre.